Hed Gormsen, du er modsat. Godt spille! Godt spille! Godt, Nikolaj, sådan! Ja, Har du solgt den der, eller? Ja. Krummerne, hvor de spiller en fodbold, så løber han sådan her. helt vildt. Godt spil! Næste! Kom med op, kom op! Kom igen, Nikolaj, kom igen! Godt spille! Ja, sådan, Nikolaj, det er smukt! Men så stiger jeg sandheds, eller? Godt spille! Ej. Men det kan godt være, når du er langt. Helt med, Kasper! Kom nu, Kasper. Spil nu med hinanden, spil nu med hinanden! Bundgaard, helt med, Bundgaard, helt med, Bundgaard! Godt lavet, Thomas, og ind i centrum. Og skole i. Og der går op, Kasper. Spil med hinanden! Godt, Bundgaard! Ja, sådan, Bunde! Godt spil, Nikolaj! Hvis vi eksempel bestille 2 3-mands, så kunne det jo godt gå ind og blive et problem. Helt med, Kasper! Godt lagt ind. Fantastisk. Okay, Joachim. Godt kaldt, Granit. Ja, det er flot, Raudi, jeg skal imod! Opsamling, opsamling. Godt kaldt, Joachim. Kom igen, Raudi! Okay. Kom bare op, Simon. Tag den der. Og spil med hinanden. Bredt, Simon. Vis dig i fødderne, Joachim. Ja, selvfølgelig da. Det er helt i orden. Afsted, Simon. Afsted, Simon. Fortsæt løbet. Fortæl, du er der. Godt, kom med, Thomas. Straffe. Hvad er det tid? Joachim, helt med, Joachim. Så, Granit. Godt spille. Simon afsted. Bravo, Nikolaj. Godt flækket. Og skub! Væk, Benjamin! Thomas, hvorfor stopper du? Simon. Godt. Så Simon Nielsen. Og udenom, hele vejen, Simon. Vil du, Joachim? Hvad vil du, Joachim?
Kom igen, Thomas! Det gik... Åh, Og spille. Det er flot fodbold. Og spille. ja, det kan I. Ja. Ja, Simon, fortsæt løbet, fortsæt løbet, fortsæt løbet. Jeg skruer sådan en, hvor den hejder bøvse. Der er stadig plads til dig, Simon. Ind. Jeg skulle da ind. Fortsæt løbet. Godt, Granit. Meget fint, Granit. Ryk!